Det vækker os tidligt om morgenen. Kortisol giver ondt i maven, og kortisol giver kvalme. Så det, at børnene er udsat for kortisol over længere tid, det virker virkelig som gift på dem. Så det vi gør, og det jeg gør rent fysisk, det er, at jeg prøver at gå ind og ændre på noget af det her. For det første så gælder det om, som Charlotte siger, at skrue ned for stressorerne. Hvad er det, der presser dig? Fordi når man kører stress, så er der et andet område i hjernen, der hedder amygdala, som bliver meget hurtigt reagerende, og som er med til det her stressoplevelsen. Så vi bliver nødt til at skrue ned for det, der stresser. Og så skal vi skrue op for, at det vi kalder at fodre søhesten. Vi skal lave søhestemad. Og søhestemad, det er hormoner, som kan få hippocampus til at vokse. Og det er blandt andet, at vi motionerer. Vi laver alt muligt sjov, fis, gak og løjer. Vi slås med puder, vi løber på pennyboards, vi dem der kan. Vi spiller badminton, vi danser, alt muligt for at frigive nogle gode og glade hormoner i kroppen. Og et protein, som hedder BDNF, som går direkte i hippocampus og får den til at vokse. Så man bliver i godt humør, man får endorfiner, man bliver i godt humør, og vi får hippocampus til at vokse. Derudover så arbejder jeg rigtig meget med berøring, fordi berøring udskiller rigtig dejlige hormoner, som får os til at føle os godt tilpas. Så berøring og bevægelse er fuldstændig essentielt i det at arbejde fysisk som fysioterapeut for de her unger her.